Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forcings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forcing, og whoop fucking whoop. Det her, det er mit setup lige nu. Som man sikkert kan se, så mangler jeg ikke rigtig noget. Jeg har et SteelSeries headset, jeg har tre forskellige skærme, jeg har Cooler Masters Devastator set med keyboard og mus, og et par højtalere, en controller, en Rocket USB ekstra ting, og som I kan se, så har jeg lånt en Razer Siren, som står oppe i venstre hjørne. Men som I sikkert ved, så vil man altid gerne have mere. Så derfor har Logitech spurgt mig, om jeg ikke vil se på nogle af deres produkter, som jeg eventuelt kunne investere i fremtiden. Så derfor er det her min Logitech unboxing-serie. En Logitech G502 Proteus Core. En mus, jeg faktisk har set meget frem til at prøve. Glæder mig virkelig til at få den i hånden, men lad os se, hvordan den ser ud, når du åbner pakken. Det var fandme smart, det her. Man åbner bare lige op, og så ligger den faktisk allerede her. Det var faktisk pishamrende smart. Så må der være noget her. Yes! Sådan der. Der er noget tape her. Jeg skal satan passe på naller. Oh yes. Sådan der. Der var noget skruestøvering her. Nu hellere gemme på. Og skrive musen. Den ser ned og med mig lækkert ud. Hvad er det her? Og den ligger godt i hånden, at du da vimmer. Hvad er det her så for noget? Logitech. Og smykkeskrin eller noget. Nå, skal vi kigge på det. Det er simpelthen sådan nogle gramplader, som man sikkert skal bruge. Hold da helt op. Men husk nu, I kan nede i beskrivelsen, der kan I finde beskrivelsen af selve produktet. Så kan I selv finde, hvad det er, I vil vide, fordi Jeg skal være hurtig til at sige, at jeg har ikke så meget forstand på det. Men jeg må godt indrømme, at jeg har hørt rigtig meget godt om den her mus her. Og hvor jeg larmer. Og jeg håber virkelig, at jeg bliver glad for den og prøve den. Det holdt da helt op. En Logitech G502. Det bliver fedt at se, hvordan den vil præge mit setup, hvis nu jeg skulle vælge at gå ud og anskaffe mig sådan en. Og jeg kan hilse at sige, at det er en dødlækker mus. Tag og tjek beskrivelsen for alle dens specifikationer, og så ses vi indtil næste gang. Hej hej!